Jeg kan godt nok synes, at Stefan P. går lidt i ryggen på Montiel på den langsomme gengivelse. Det kunne da godt have været flot i frispark, men de får lov at spille. Mukar lige med højre benet. Udmærket forsøg igen. God reaktion derinde fra Kevin Ray Mendoza. Ja, igen et godt Vejle-opspil. Og vi har herren i billedet, Mendoza har god redning på Mukulis afslutning med højre. Se igen, Mukuli involveret. Godt opspil med Davidsen og Montiel, og sparker frisk til den med højre ben efter det lange hjørne. God aktion. Men igen lidt for passiv der HB Køge. Det er for tæt på målet for... Der skal findes tre nedrykker. Det er måske kun den ene, som vi sådan efterhånden kan begynde at navngive. Det er Roskilde. Ja, det ser sort ud for dem, ikke? Det gør det selvfølgelig. Der er langt op. Der har været en hård periode med økonomi og nogle triste sager. Her, Lukas Jensen over for Mathias Høst. Lægger ned til Jakob Schoop. Her kommer Ramadani. Han kan også godt sparke. Og det går helt så vendt. Super godt, Ramadani sparker den hele vejen i kassen. Så fik vi det, som vi efterlyste, nemlig en kasse. Og det er efter lige præcis, godt og vel, en times spil. Hjælper Ramadani med sit andet sæsonmål. Og det skulle være på et langskud, det skulle komme i dag i Gaxe. Ja, der har været optræk i første halvleg. 3-4 rigtig gode langskud, som Kevin Mendoza har taget flot. Her var det faktisk et godt opspil. Lukas Jensen kommer afsted. Venter til Sjov, kommer i position, lægger den tilbage, der så venter på Ramadani, der tager den over til venstre, laver en skudfinde, der sparker den ind med sit højre ben. Flot afslutning, må vi sige. Så har han faktisk scoret i to kampe i streg, fordi han scorede også i den sidste kamp, ikke på mod Viborg. Det er rigtigt. Men en rigtig, rigtig flot afslutning, og den her gang må vi køge mål med Mendoza. Stræk det værd, der er ikke noget at gøre, den har sparket godt ind. Til sidste kamp inden pausen. Så man kan komme det her direkte på frisparket lige i muren, men posten er slet ikke dum, og det er som end Ramadan. Ja, 6 point ned til Fredericia. Det er ganske fornuftigt. Ja, så kan de se på programmet, at Fredericia og Viborg mødes i næste runde. Ja, lige præcis. Det er heller ikke dumt. Nej. Hvad så? HB Køge kommer faktisk igen til en rigtig stor chance her. Lige om Jordan falder den ned til. Godt. HB Køge også spiller også. Herren i billedet her, det er godt nappet af Grothøjsen. Alt er rigtigt i den her sekvens. Stefan Petersen slår en bold ind flat. Det er godt. Jamen, alt er godt i den her, bortset fra, der ikke er mål. Liam Jordan gør jo det rigtige. Høj, der kommer højst. Det er Lukas Jensen, der kommer højst. Og fint udstået, men igen. En god redning derude fra Kevin Raymond Loza. Ja. Så klog. Ah, det var også underligt, han ikke startede inden topscoren. Men selvfølgelig har han kræfter til det. Og den anden topscorer, ligaens topscorer, får her en fri løber, hvis han kan holde momentum og fart. Godt kommet ud af Kevin Raymond Loza, gør målet lille. Men de løber sammen. Den bunker sådan, han gør alt, hvad han kan for at irritere. Marian Huja kan komme højst, det kan han som end. Tobias Christensen kan ikke komme på afslutningen. Greve Hansen står og fumler i den. Nej, det er tæt på, at den alligevel kryller sig ind over stregen. Nej, kæmpe mulighed. Det er jo det, der sker, når man lægger bolden op, så mange mennesker får den her igen. Nej, det er så bizarret ud. Der bliver givet og taget, og godt komme ind af Johansson. Der Greve han står og fumler rundt, og Kok han får afslutning på. Nærmest taklet den dag. Grothøjsen bokser væk, og så stopper det også her. Vejle Boldklub får lige præcis åbnet den gave, som de andre klubber...